altså at få lov til at lave en opgave i den størrelse og for så mange mennesker, det er jo altså helt vildt sjovt. Meget fantastisk. Jeg tænkte, hvis man kunne give den her fornemmelse af at kigge bag ved panelerne og kigge bag ved væggen og få en fornemmelse af, at det her er faktisk et meget stort hul i jorden. Meget af det, man oplever i det offentlige rum, er et meget klart defineret budskab. Så jeg håber, at mine værker kan bidrage med noget i det offentlige rum, som er mere diffust. Billeder til at meditere på i højere grad, kan man sige.